Hello. Yere. Så kom lydmanden også. Ja. Velkommen til. Den er ikke ret høj i dag, hva'? Er den det? Ja. Det er fordi, så er jeg fri for at stå med den helt op i hovedet. Ja, velkommen til. Så starter vi med lektion. Ej, hvad siger vi? Del 4, tror jeg, vi er nået til. Det er ikke så vigtigt, det her. Det, der er vigtigt, det er, at vi ligesom når igennem det hele. Sidste gang, der talte vi om dateringsmetoder. Og primært, der var vi inde omkring de radiometriske dateringsmetoder. Kulstof 14 og et par af de andre. I dag, der fortsætter vi lidt med de her dateringsmetoder, og så fortsætter vi så bagefter med den oprindelige skabning. Hvordan så det ud, som Gud havde skabt, dengang han havde skabt det? Så lad os kaste os ud i det. Ja, dateringsmetoder. Made in China, 65 millioner år før Kristus. Det vi kiggede på sidste gang, det var det der radiometriske, kulstof 14 og så videre. I dag skal vi kigge på den geologiske tidstabel. Altså de her sedimentlag, de her jordlag, som ifølge evolutionsteorien angiver forskellige tids... hvad kalder man det? Æra. Altså store tidsperioder. Og rent faktisk, så er det den geologiske tidstabel, som man bruger til at datere de ting, man finder i jorden. Man bruger faktisk ikke de radiometriske dateringsmetoder. Hvis nogen kommer og påstår, at man ved, at dinosaurerne levede for 65 millioner år siden, for eksempel, fordi det siger kulstof 14-metoden, så er det, for det første er det løgn, fordi kulstof 14-metoden kan allerhøjst gå de der 60.000 år tilbage, hvis den havde virket. Og de andre metoder kigger vi på sidste gang. De resultater, man får, når man bruger de metoder til at måle med, er så fuldstændig i øst og vest, at man kan ikke bruge dem til noget. Man laver nogle målinger, og hvis den passer med det, som man i forvejen havde besluttet, at de skulle have af alder, baseret på, hvor man har fundet dem i jordlagene, så bruger man værdien i tekstbøgerne. Ellers så gør man ikke, fordi det vil være misvisende. Sedimentlagene er det, de bruger til at datere med. Og det gør de ud fra noget, der hedder indeksfossiler, eller noget, man kalder indeksfossiler. Og det er en af de ting, vi skal kigge på. Vi skal kigge lidt på Cambrium-eksplosionen. Det lyder meget, meget dramatisk, og det er ikke en eksplosion i den forstand, men ja. Og så skal vi kigge lidt på nogle uforklarlige fossiler, altså fossiler, som ikke er der, hvor de burde være, eller er andre steder end der, hvor de burde være. Så det er det, vi skal kigge lidt på i første omgang. Den geologiske tidstabel er den enige dateringsmetode, som jeg sagde før, det er den, man bruger. Den blev etableret, før man kendte de radiometriske dateringsmetoder. Rent faktisk, så Charles Lyell, jeg ved ikke, om jeg husker det fra første lektion, han var en af dem, som havde, han har skrevet en bog, som Darwin havde med på hans rejse, dengang han var på Galapagosøerne og kiggede på de her finger. Der havde han den her bog med af Charles Lyell, som han var en advokat, som havde fået den idé, at de forskellige jordlag havde forskellige aldre. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det en af de andre gange, men en har beregnet, at hvis man tog alle advokater i verden og lagde skulder og skulder nede ved, omkring ækvator, så ville resten af verden blive et meget bedre sted at være. Jeg ved ikke, om det passer, men det er der jo nogen, der åbenbart har beregnet. Men ham her, Charles Lyell, han havde besluttet sig for, at de her forskellige jordlag, de repræsenterede forskellige tidsaldre. Og jo længere du kommer ned, jo længere tilbage i tiden kommer du, og de her lag, de bygger sig oven på hinanden, og jo tættere du er ved overfladen, jo kortere tid er det siden, at det, man finder i jordlagen, døde. Så allerede før man kendte de her kulstof 14 og alle de andre, der vidste man, eller der havde man besluttet, at så gammel var jorden. Det har så selvfølgelig ændret sig rigtig mange gange siden, som vi også har kigget på. Det var det noget med, at jorden den ældes med 24 millioner år i timen, eller sådan et eller andet, jeg kan ikke helt huske det. Det er sådan fuldstændig vanvittigt. Baseret på, at de forskellige jordlag har forskellige aldre,
vi har et billede af det, eller en tegning af det her. Her allerøverst, der har vi i dag med træer og så videre, og så er der forskellige jordlag af forskellige typer. Der er sandsten, og der er alle mulige kullag og så videre og så videre. Går ned. Helt ned til det, man kalder kambrium, og det er her, hvor vi har det her kambrium-eksplosionen. Så det er alle mulige forskellige typer af jordlag. Du har sandsten her, og så har du sandsten igen hernede. Og den eneste måde, du kan finde ud af, om det er den her type sandsten, du har fundet, hvis du kommer med en klump sandsten, eller om det er den nedenunder, det er ved at kigge på, hvad for nogle fossiler der er i det her sandlag, som man har fundet. Det er dem, der ligesom afgør, om vi er helt tilbage i den alder, eller om vi er længere fremme. Rækkefølgen af fossiler repræsenterer livets udvikling på jorden. Ideen er, at hernede, dengang jorden var kølet af, og vandet var begyndt at... altså, dampen kunne tætte sig og blive til vand. Der begyndte at være flydende vand i den her ursuppe, og lyn slog ned osv., og så opstod livet. Og livet det opstod hernede på det her tidspunkt. Og så udviklede det sig samtidig med, at de her lag blev dannet. Og livet det blev mere og mere avanceret, jo længere vi kommer op her. Det udviklede sig. Survival of the fittest, og vi gik fra at være nogle enkeltcellede organismer til at være flercellede organismer til at være rent faktisk levende dyr og padder og så videre, som gik på land og fik fødder og haler og svingede sig i træerne og faldt ned på jorden, og her er vi. Det er sådan i grove træk det, som evolutionen siger. Så hernede der er der meget, meget få og meget, meget simple organismer. Og her har vi så de første organismer med hård skal, og så udvikler livet sig eksplosivt. Og det er det, man kalder kambrium-eksplosionen. Det er, at omkring det her kambriumlag, der var der pludselig en eksplosion i forskellige livsformer, som man finder i fossil form i dag. Ja, fossiler i de nederlag har levet tidligere end dem i de øvre lag. De døde for millioner år siden, og så er der lagt sig de her lag oven på hinanden. Tidligste fund er, at et fossil repræsenterer, hvornår fossilet har udviklet sig, altså hvornår at den her art har begyndt. Og seneste fund er, at et fossil repræsenterer, hvornår det er uddøde. Det vil sige, at hvis du finder et eller andet, hvis du kigger i de her jordlag, når du så kommer til et eller andet sted, så finder du den her type bille. Så regner man med, jamen så er det her, den her bille, den blev udviklet. Og så finder du den måske i flere lag opad, og så herfra op efter, så finder du ikke billen mere. Okay, så er den altså uddød på det tidspunkt. Det giver rigtig god mening. Og det er en god teori, og den giver god mening, og den svarer på en masse ting, men den passer bare ikke. I de her forskellige jordlag, der er der typisk, prøv lige at gå tilbage igen, der er typisk i kambriumlaget for eksempel, der finder man rigtig mange gange et fossil, som hedder en trilobit. Og derfor siger man, jamen det er et indeksfossil. Hvis du finder et jordlag, hvor der er en trilobit i, jamen så ved vi, at det er kambriumlaget. Og vi ved, at kambriumlaget blev dannet for så mange millioner år siden. Så hvis du finder et andet fossil i nærheden af en trilobit, så ved du, at det her fossil det er et dyr, som døde for så mange millioner år siden. Det er sådan set teorien i det. Marine fossiler er fundet i alle lagene i den geologiske tidstabel. Det vil sige, fra det nederste lag til det øverste lag, der finder man marine fossiler. Altså havlevende dyr. Og det er typisk dem, man bruger som de her indeksfossiler. Fordi at der er en meget, meget stor mængde af dem. Herover har du en liste af mange af de fossiler, som man bruger. Jeg ved ikke engang, om trilobitten den er der. Ja. Nej. Det er nemlig rigtigt. Det kommer vi også lidt tilbage til. Det hele pointen er, at hvis de her lag, hvis du fandt alle de her lag på samme sted, så vil laget være 160 km tykt. Hvor kommer det materiale fra? Men der er mange problemer med det her. Ja, trilobitfossilen er et godt indeksfossil. Hvis en trilobit som denne bliver fundet i et jordlag, antager man, at jordlaget blev dannet for 500-600 millioner år siden. Det er en fossil af en trilobit. Og det er sådan set rigtig godt. 500-600 millioner år siden, der levede de her trilobiter, fordi det ved vi, fordi vi finder den i de lag, der er så gamle. Så hver gang vi finder den her trilobit, så ved vi, at laget det er 500-600 millioner år gammel. Så pludselig så finder man et skoaftryk, hvor der i skoaftrykket er en trilobit. Det vil sige, at der er et menneske, som har haft en
sko på, som har trådt på en trilobit og lavet det her aftryk. Og mennesket har altså ikke gået med sko i 500-600 millioner år. Mennesket blev jo først udviklet her for 1-2 millioner år siden, og så frem mod i dag. Og de her sko, de er så, aftrykket er så tydeligt, at du faktisk kan se den snor, som sålen er syet sammen, som har fæstnet sålen til resten af skoen rundt om. Der står ikke Adidas i den, nej, så vidt jeg orienterer. Men den her er faktisk, der er to aftryk af en trilobit. En i hælen og en ude i foden herude. Så et menneske har gået et sted, hvor der var trilobitter. Men trilobitten uddøde for 500 millioner år siden. Så har man lidt af et forklaringsproblem. Et sandalaftryk blev fundet i Cambrium-laget i 1968. Men I kan godt se, at teorien er god, men så dukker der altså nogle facts op, som ligesom ødelægger teorien. Og hvordan forklarer man det? Ja, der har du et lidt andet billede. Og det er meget, meget tydeligt, når du kigger tæt på, at det er en trilobit, det er aftrykket af en trilobit, der ligger her. Mange forskellige typer af de her trilobitter. Det man så, ja, selvfølgelig er der er mange forskellige forklaringer på det. Der er en, som har sagt, at det må være en trilobit, som havde fason som en sko, som faldt ned og smadrede den anden trilobit. Altså, jamen det må det jo have været, fordi der var ikke mennesker og sko dengang, men det kunne jo være, at der havde været en trilobit, som havde fason som en af de sko, vi laver i dag. Okay, fair nok. Uddøde for 500 millioner år siden. Rent faktisk, så findes der en afart af trilobitter, der stadigvæk lever i dag. Isopods kalder man den. Og den er fundet ud fra Florida og Mexico ude i vandet derude. Simpelthen den samme art som trilobitter, som stadigvæk lever i dag. Hvis trilobitten stadigvæk lever i dag, vil man så ikke kunne finde den i alle lagene? Burde den så ikke være i alle lagene? Eller hvis trilobitten lever i dag, kunne Cambrium-laget så ikke have været nyere? Så du kan ikke bruge trilobitten som indeksfossil, hvis den lever i dag. Koliakant, en fisk her, er blevet dateres millioner år før dinosaurer, og menes at have uddødt sammen med dem for 65 millioner år siden. Det er også en af de her indeksfossiler, som man bruger. Når du finder den her fisk i et lag, så ved du, at det her lag er mindst 65 millioner år gammel. Det ved man bare. Indtil man i 1938 opdagede, at de lever har det godt dybt nede i det indiske ocean ud fra Madagaskar. Så den her fisk, som man har brugt som indeksfossil, og som man bruger som bevis på, at det her lag det er 65 millioner år gammel, mindst 65 millioner år gammel, den fisk, den lever i dag, og gør, at man kan ikke bruge den som indeksfossil. Den har invalideret sig selv, kan man sige, altså ugyldigt gjort sig selv. Men det, der er lidt underligt, eller det, der er lidt sjovt ved den her teori, det er, at du bruger de her fossiler til at bestemme, hvor gammel et jordlag er. Og så bruger du jordlagets alder til at bestemme, hvor gammel fossilerne er. Så fossilerne daterer jordlaget, men jordlaget daterer fossilerne. Den holder ikke, det er ligesom, det cirkulær argumentation. Altså, ja, det er høn og ægget, ikke? Altså, den eneste grund til, at den her tidstabel, den virker, det er, fordi man har besluttet, at de her jordlag har en eller anden alder. Så i de her jordlag finder man så nogle indeksfossiler, og så siger man, okay, når jordlaget har den her alder, så bruger vi det her fossil som indeksfossil. Og når man så finder det her fossil sammen med andre dyr, så siger vi, jamen, så har det jo den samme alder. Hvordan ved du, at det her jordlag, det er 500 millioner år gammel? Jamen det er fordi, at trilobitterne lever der, eller er begravet der. Hvordan ved du, at trilobitterne er 500 millioner år gammel? Fordi vi fandt det med det her lag. Det er jo logik for køer og perlehøns. Fossiler daterer jordlag, og jordlag daterer fossiler. Rækkefølgen af fossiler. Hvorfor har vi den her rækkefølge på fossilerne? Kan der være en anden grund til, at de ligger i den her rækkefølge, fordi de har en eller anden form for sortering? Ja, der kan være andre muligheder. Nederst,
der ligger de bundgående havdyr. Ikke nødvendigvis fordi de har udviklet sig først, men fordi de lever ved bunden. Hele det her, prøv at tænke på de her jordlag, 160 kilometer tyk, hvis ellers de her jordlag fandtes et sted. Hele den geologiske tidstabel, den findes kun et sted. Er der nogen, der ved, hvor det er? Ikke nej, Kasper. Ved I, hvor det her, alle de her lag, de findes? Er der et sted, de findes? Nej, det er i tekstbøgerne. Der findes ikke et eneste sted på jorden, hvor man har fundet alle de her lag samlet. Der er nogle få steder, jeg tror det er et sted mellem 20 og 30, 25 eller sådan noget, steder, hvor man har fundet indeksfossilerne i den rækkefølge, som teorien siger. Men du har fundet masser af steder, hvor indeksfossilerne, eller fossilerne i det hele taget, jordlagene i det hele taget, ligger i en forkert rækkefølge. Og en anden ting, der er sjovt, det er, det her det er jo noget, der er dannet gradvist ved, at de her lag de er blevet bygget op. Så ryger der en masse træer ned og lægger sig på en eller anden måde, og så kommer der et eller andet ovenpå, og så det der træer, det bliver så til kul på et tidspunkt, eller olie. Så kommer der en masse jordlag ovenpå, og så kommer der et nyt kullag, som selvfølgelig er nogle millioner år ældre, fordi det ligger højere. Og når man så begynder at grave det her kul ud, så finder man ud af, at de her to kulår, når de når hen, så mødes de. Så har du pludselig to lag, som er millioner år imellem, som fletter sammen. Jeg ved ikke, hvordan det skulle kunne have ladt sig gøre. Men en anden form for sortering kunne være, at de bundgående havdyr ligger nederst. Det er rimelig kendt, at en musling den bevæger sig ikke så nemt. Den har svært ved at flygte. Så den dør først, og derfor ligger den nederst. De her jordlag, hvis du snakker evolution om millioner af år, det er en måde at se på de her jordlag. Men du kan også se det på en anden måde. For 4400 år siden, der var der en kæmpe jordomspændende syndflod, kalder vi den, som ødelagde alting, og simpelthen ruskede op i alting. Og der var kæmpe mængder vækst, altså træer, buske, mennesker, dyr osv., som døde og lå og skyllede frem og tilbage. Jordbunden blev fuldstændig pløjet op af den her kæmpe syndflod og skyllet frem og tilbage. Og i løbet af den her syndflod, så alt det jord og mudder og så videre, som er i vandet, det falder ned til bunden på et tidspunkt og lægger sig der. Og der er det jo klart, at der vil bundgående havdyr, de vil blive begravet nederst, fordi det er der, de lever. En fugl, den kan sandsynligvis flyve et godt stykke tid, indtil den sidst bliver træt og bliver nødt til at lande på vandet og måske dør af sult eller et eller andet, og så vil den blive begravet øverst. Det er ikke fordi, den har udviklet sig senest. Det er fordi, at den døde senest i forbindelse med syndfloden. Bundgående havdyr ligger nederst. Fritsvømmende havdyr kommer næst efter. Koldblodsdyr ovenover. Varmblodsdyr ovenover. Og mennesker ligger øverst. Det er cirka den rækkefølge, som man har fundet, når man graver i de her lag. Og det er derfor, man mener, at vi har startet som bundgående havdyr, og så videre, og koldblodsdyr, og så er vi gået op på landet og blevet til varmblodsdyr og sådan nogle ting, og så til sidst blevet til mennesket. Det er det, der ligger til grund for, at man mener, at der er den her udvikling fra de her et eller andet meget, meget primitivt i havet, og så til os, som er meget, meget avanceret og meget dygtige og meget kloge og så videre. Andre mulige årsager, det er deres normale levested. Muslinger, de lever nederst, fuglene, de lever øverst. Det kan være mobilitet. Muslinger kan ikke flygte, hvis der kommer en stormflod. De bliver nødt til at blive liggende. En fugl kan flygte. Dyr kan flygte. Mennesker kan flygte. Tolerance over for omgivelserne. Dyr, der lever i havet. Mange af de her mikroskopiske små skalddyr, som er blevet til de her kæmpe kridtlag, som man kan grave frem. De er meget, meget følsomme over for temperatursvingninger i vandet. Der skal ikke ret meget til, før de dør. Og de dør i billionvis. Når der kommer en ændring der. Så det kan være tolerance over for omgivelserne. Hvis der bliver koldt op på jorden, så mennesker og dyr kan flytte et sted hen, hvor der er varmere, og dermed overleve længere. Intelligens. En musling er ikke kendt for at være særlig klog. Mennesker er kendt for at være klogere end en musling i hvert fald. Måske. Så det kan være den skabning, som er mest intelligent, lever længst og bliver begravet øverst.
Cambrium-eksplosionen, som vi snakkede om her. Før Cambrium, der er der næsten ingen fossiler. Dog har man i præ-Cambrium, der har man fundet sporer fra meget højt udviklede grantræer, som først burde være udviklet et godt stykke tid efter de her små encellede organismer, som blev dannet der. Hvordan de der grantræsspore, de kom ned i det nederste lag, det ved man så ikke, men man har fundet dem dernede. Umiddelbart efter Cambrium, den skillelaget her, der er der mange meget forskellige og meget højt udviklede fossiler. Man har altid fået det, der banket ind i hovedet, at de første dyr, som, hvor livet opstod, de var meget, meget primitive. Primitive. Her har vi trilobitten igen. Det der er en forstørrelse af trilobittens øje, herhen foran. Den har et af de mest avancerede øje, man nogensinde har set på et levende væsen. Og det skulle være et af de allerførste dyr. Den ligger helt ned i kambriumlaget, de her trilobitter, og som sagt brugt som indeksfossiler. Det vil sige, det der de levede, det var der, de uddøde. Det var i kambriumtiden. Den har det mest avancerede øje, som man nogensinde har observeret. I kan se alle de der små huller, eller hvad hedder det, kugler, eller hvad det er. Det er endestykker af nogle linser, som dirigerer lyset ned på dens nethinde eller dens sensor. Og I kan se, at den har et 180 graders syn, ser det ud til. Den matematik, der er nødvendigt for at kunne udregne linsestrukturen i trilobitens øje, er så kompliceret, at den ikke var udviklet før midten af det sidste århundrede. Altså hvis mennesket skulle have konstrueret det her øje, så er det kun midten af sidste århundrede, vi har haft den matematik, der skulle til, for at vi kunne lave de her linser. Og det er noget, som er sket automatisk ved tilfælde i et af de allerførste dyr, der blev udviklet, ifølge udviklingslæren. Not. Designet af linserne i trilobittens øje vil fint kunne kvalificere sig til et patent. Det er virkelig, virkelig avanceret. Her har du et lille femmerhår fra en E. coli-bakterie. En E. coli-bakterie, den er meget lille. Og bakterier var det første, der blev udviklet ifølge evolution. Evolutionsteologien, har jeg lyst til at kalde det, fordi det har mere at gøre med teologi, end det har at gøre med teori. Det er nemlig en religion. Måden, som evolution fungerer på, det der med, at du kan ikke bevise det, du er nødt til at tro det. Det er fuldstændig som en religion. Det er nøjagtigt de samme karakteristika, du finder i evolutionsteorien, som du finder i mange religioner. De her små femmerhår på E. coli-bakterien er utrolig komplekse. Det er en kompleks motor, der kan få den her til at dreje rundt. De her små femmerhår kan du få til at dreje rundt. Motoren er så lille, at tværsnittet af et menneskehår vil kunne indeholde 8 millioner af dem. De er meget, meget, meget små. Tværsnittet af et menneskehår, og så 8 millioner. Den roterer op til 100.000 omdrejninger i minuttet. Når jeg kører stærkt ud på motorvejen, så er jeg oppe på 4.500 omdrejninger i min bil. Du kan få motorcykler, som måske kommer op på de her 10.000-12.000 omdrejninger i minuttet. Den her kan klare 100.000 omdrejninger i minuttet. Forlands og baglands. Den kan skifte fra at køre 100.000 omdrejninger i minuttet den ene vej, til lige at skifte om og så køre den anden vej. Det kan du ikke finde. Det kan du ikke lave en motor, der kan. Den bliver fuldstændig flået fra hinanden, hvis man prøver. Denne bakterie svømmer igennem vand, hvad der svarer til et menneske, der svømmer 90 km i timen gennem jordnødssmør. Peanut butter. Jo mindre du bliver, jo større bliver den her modstand i væsker. Så hvis kolibakterien var på vores størrelse, så svarede det til den hastighed, som den bakterien kan svømme igennem vand. Det svarer til, at vi kan svømme 90 km i timen i jordnødssmør. Med de her små femmerhår. Og så siger de, at de første organismer, der blev udviklet, de var meget primitive. En enkelt celle i vores krop er mere avanceret end den amerikanske rumfærge. Og den amerikanske rumfærge er noget af det mest avancerede menneske, der har bygget. Hver eneste celle i vores krop er mere avanceret. En celle er mere avanceret. En celles logistik, det der med, at den skal have materialer ind, affaldsstoffer ud og alle de her ting. Hele den logistik med alt det, der skal ind og ud osv., svarer til, hvad der skal til for at drive en storby. Med vand og el og affald ud og fødevarer ind osv. Det foregår i hver eneste celle. Så småt er ikke nødvendigvis
simpelt. Og så har vi det her uforklarlige fossiler. Vi har snakket om trilobitten, som vi pludselig har i et fodaftryk. Og vi har snakket om den her koliakant fisk, som lever i dag. Men det er ikke det eneste. Man har fundet forstenet østers i bjergene 3 kilometer over havets overflade. Og som jeg sagde før, østers, eller muslinger i det hele taget, er ikke kendt for at bevæge sig særlig hurtigt. Hvordan er de her muslinger kommet op 3 kilometer op i bjergene? Hvordan er de kommet derop? Op til 4 meter i diameter. En østers på 4 meter i diameter. Prøv at forestille jer, hvor stor perlen er. Rent faktisk ved jeg, at Bibelen den siger, den taler om perleporten, at perleporten er skåret ud af en perle. Så det har også været en stor østers. 3 kilometer over havets overflade, op til 4 meter i diameter, i lukket position. Når vi går en tur ved stranden og finder muslinger, så vil de altid være i åben position. Enten det, eller så er de levende eller lige døde. Hvis du finder en musling, død musling i lukket position, eller en fossil musling i lukket position, så er det fordi, den blev begravet levende. Hvor den er levende, når den er levende, så er den jo lukket. Og så kommer der så meget mudder og jord og sådan nogle ting ned over den, at den ikke kan åbne, når den dør. Den har sådan en muskel, som helt automatisk slapper af, når den dør, og derfor åbner den sig. Så når man har fundet de her muslinger i lukket position, så er det bevis på, at de er blevet begravet levende. Så 3 kilometer op i bjergene finder vi muslinger, som er blevet begravet levende. Marine fossiler findes i næsten alle bjergkæder i verden. Alperne, Andesbjergene osv. Hvilket beviser, at havet på et tidspunkt har dækket kontinenterne. Hvis du finder de her marine fossiler på toppen af Mount Everest, så betyder det, at der har været vand over Mount Everest. Eller at Mount Everest har været under vand, hvilket ikke er helt det samme, og det kommer vi tilbage til næste gang. Nogle videnskabs mener, at det må være sket ved, at kontinenterne har sænket sig under havets overflade og hævet sig igen. Men hvert lag i den geologiske tidstabel indeholder, uden undtagelser, marine fossiler. Den forklaring holder kun, hvis alle kontinenterne har været neddykket under dannelsen af hver eneste af lagene. Deres teori er gennemhullet af facts. Det kan ikke lade sig gøre. Det er ikke engang en god teori. Jeg har svært ved at sige, det er en god teori. Men det er en behagelig teori, lad os kalde det. Rent faktisk, så læser og hører man også videnskabsmænd, som siger, jeg har ikke nogen citater her, men Kent Hovind, som har meget mere materiale, end det jeg har med her. Han har citater fra videnskabsfolk, som siger, at jeg tror ikke på evolutionsteorien, fordi den er sandsynlig. Jeg tror på evolutionsteorien, fordi så er jeg fri for at tro på, at der er en Gud, som bestemmer over mig. Det er videnskabsfolk, som siger det. De tror på det, selvom de ved, at den er usandsynlig, fordi så skal de ikke stå til regnskab over for en højere magt. Newton Anderson fandt denne klokke inde i en klump kul i 1944 i West Virginia. Han har stadig klokken. I kullag. Kullagen er jo 1 million år gammel. Hvem har for 1 million år siden blevet den der begravet i et eller andet, som er blevet til kul? Hvordan kan det lade sig gøre, fordi mennesket eksisterede ikke dengang det her kul, det begyndte at blive dannet? Så hvor kommer den klokke fra? En lille støbejernspotte blev fundet i kul i 1912 ved det kommunale elkraftværk i byen Thomas i Oklahoma. En lille menneskeskabt ting blev fundet i et kullag, som blev dannet, før mennesket blev udviklet. Man har fundet en lille guldkæde. Der var en dame, som skulle have smidt noget mere kul ind i hendes fyr. Hun havde fyr til at varme huset op med. Og det, hun tager noget kul, så falder det fra hinanden, og inde i kul, der er der en guldkæde. En guldkæde i kul. Altså, det viser bare, at enten er mennesket 1 million år gammel, eller også er kullaget ikke 1 million år gammel. Så finder man nogle af alle de her lag, som skulle forestille at gå lang tid imellem de her lag, fordi de blev dannet lige så langsomt. Så pludselig i de her lag, der finder man
60 stammer, som går op igennem flere lag. Polystrate træer kalder vi dem. Forstenede træer, der går igennem flere lag. Der er to muligheder, hvordan det her det kunne have været sket, ifølge evolution. Den ene det er, at det her træ det er død, og så har det stået millioner år, mens lagene lige så langsomt har formet sig op over det. Uden at rådne og uden at gå til på nogen måde. Det har bare stået der i millioner år, mens lagene lige så stille er dannet. Enten det, eller så er det et træ, som igennem millioner år har gravet sig op igennem nogle lag i søen på sollys. Der er en anden forklaring på det her, som er mere sandsynlig. Det er mere sandsynligt, at de her træer, det var nogen, som blev rykket op under syndfloden og flød rundt, og så er sunket ned på havets bund, og så er lagene blevet dannet i løbet af nogle få måneder. Og så, efter de her lag er blevet dannet, så er de så forstenet. Det, der er interessant, det er, at nogle af de her træer, de vender med roden opad. Det er så igen yderligere et forklaringsproblem for dem, der tror på evolution. Fordi det må så enten have været et træ, der er vokset nedad, eller whatever. Det kan bare ikke lade sig gøre. Pause. Nu tager vi en kop kaffe, og så kommer vi tilbage, og så skal vi kigge lidt på, hvordan alting så ud, før syndfloden ødelagde det hele.
Så kom der lyd på igen. Godt. Vi fortsætter med et lille kig på den oprindelige skabning. Hvordan så tingene ud, dengang Gud han har skabt det, før vi ødelagde det hele. Den oprindelige skabning, The God Way, har jeg kaldt den. Lige et par skriftsteder først. Fra 2. Peter kapitel 3-6, der står der, at først og fremmest skal I vide, at der i de sidste dage vil komme spotter, som følger deres egen lyster. Ved I godt, at der er mennesker, som spotter Bibelen? Ved I godt det? Der er faktisk mennesker, der spotter Bibelen. Der vil komme spotter, som følger deres egen lyster. Og som hånligt siger, hvad blev der løftet om hans komme? Siden vores forældre døde, er alting jo blevet ved med at være, som det var fra skabelsens begyndelse. Det er det her aktualisme-princippet, som er en del af grundpillerne i evolution, at sådan som tingene foregår i dag, sådan har de altid foregået. Det vil sige, at hvis kontinenterne bevæger sig væk fra hinanden med 2 centimeter om året, så har det altid sket, og så kan vi regne tilbage, og så kan vi se, hvornår kontinenterne de rørte hinanden. Men Bibelen siger, at der vil komme folk, som siger, at alting er blevet ved med at være, som det var fra skabelsens begyndelse. Bibelen har sagt, at der kommer folk, som vil tro på det her til evolution. Sådan noget. Men de, der påstår dette, overser, at fra gammel tid var der himle til og en jord, som på Guds ord var opstået af vand og gennem vand. Det var opstået af vand og gennem vand. Og derfor gik den daværende verden der også til grunde ved at blive oversvømmet af vand. Dem, som tror på, at alting foregår, som det altid har foregået siden begyndelsen, altså det, de så kalder Big Bang, de overser, at jorden den er opstået af vand og gennem vand, og den blev oversvømmet af vand. Hvis ikke de havde overset det, så havde de haft en anden forklaring på de ting, de finder. Det er igen det her med, at videnskabsfolkene, de er rigtig, rigtig dygtige til at indsamle data, men de er meget, meget dårlige til at konkludere. Fordi de har hele tiden det her i baghovedet, at deres konklusioner skal stemme overens med evolutionsteorien og The Big Bang osv. Hvis ikke den gør det, så får de problemer, fordi jamen, det er bare sådan, at det er den sandhed, eller det er den version, som de vil fortælle befolkningen og befolkningen ind. Det er, at tingene er foregået på den her måde. Gud sagde, nu er vi tilbage i 1. Mosebog, hvor vi kigger på selve skabelsesberetningen. Og Gud sagde, at der skal være en hvælving i vandene. Altså ikke over vandet og ikke under vandet, men i vandene. Den skal skille vandene, og det skete. Og Gud skabte vælvingen, som skilte vandet under vælvingen fra vandet over vælvingen. Så Gud han har lavet en vælving, som skiller vandet ad, sådan at der er noget vand, der er over, og noget andet vand, der er under. Og Gud kaldte vælvingen himmel. Så der er noget vand over himlen, og der er noget vand under himlen. Så er så et spørgsmål om, hvad det er for en himmel, han taler om her, eller Gud han henviser til. Er det himlen der, hvor Gud han bor, eller er det himmelrummet? Eller er det vores atmosfære, eller hvad er det, han kalder himlen her? Men en kendt teori, eller en af de mest kendte teorier, når vi snakker om guddommelig skabelse og en ung jord, det er, at på et eller andet tidspunkt, ja, vi kan lige få de der pile på, der er vand over vælvingen, og der er vand under vælvingen. At der på et tidspunkt, efter Gud han har skabt jorden, der var der vand nede på jorden, men der var vand over jorden også. I dag har vi faktisk også vand over vælvingen i form af skyer. Skyer er fyldt med vand. Det har vi oplevet i dag, at nogle gange så falder det der vand ned. Så der er vand i dag over vælvingen. Hvis ikke der havde været vand over vælvingen, hvis ikke vi havde haft den her atmosfære, vand er selvfølgelig bare en af tingene, men vand stopper UV-stråling, som er farligt for mennesket. Det er UV-stråling, der gør, at vi ældes. Fordi den ødelægger vores celler og så videre. Så i den oprindelige skabning, der var der vand over vælvingen, og der var vand under vælvingen. Gud sagde, vandet under himlen skal samle sig på et sted, så det tørre land kommer til syne, og det skete. Gud kaldte det tørre land jord, og det sted, hvor vandet samlede sig, kaldte han hav. Gud så, at det var godt. Så det vand, der var under vælvingen, det adskilte Gud i fastland og hav. Og så var der så vand over vælvingen også.
Der var endnu ingen buske på jorden, og ingen planter var spiret frem. For Gud Herren havde ikke ladet det regne på jorden, og der var ingen mennesker til at dyrke af jorden. Men en kilde brød frem af jorden og vandede hele af jorden. I Eden udsprang en flod, der vandede haven. Noget tyder på, når vi læser det her, at hele det her økosystem, som Gud han har skabt det, er anderledes i dag. Der står, at der var ikke faldet regn, men der kom vand op af jorden, som vandede planterne. I dag der kommer det mest af det vand, som planterne og så videre har brug for, det kommer ned i form af regn. Men umiddelbart efter den oprindelige skabelse, dengang Gud har skabt alting, der var vandingssystemet var anderledes. Det er vigtigt at vide, fordi at når vi kommer til at snakke om det her med, at der var en form for en kuppel rundt om jorden, eller en vælving rundt om jorden, hvor der var vand over, hvordan ville det så kunne regne, hvis der var den her kappe osv. osv. Dr. Carl Bauer, en videnskabsmand i USA, som han er ikke specialiseret sig inden for et fag af videnskaben, fysik eller biologi eller et eller andet. Han er sådan mere allround og kan derfor han kan derfor tillade sig at kaste sig over forskellige områder og forske i det. Han er kristen. Han har taget udgangspunkt i Bibelens beretning. Han har simpelthen læst Bibelen på grundsproget og virkelig studeret det og fundet ud af nøjagtigt, hvad Bibelen siger. Og så har han prøvet at finde ud af, hvordan har den oprindelige skabning så set ud? Kan vi prøve at finde frem til nogle ting, ud fra hvad Bibelen siger i skabelsesberetningen, og få det og så genkende det, når vi kigger i naturen? At det rent faktisk tyder på, at det er rigtigt, det der står i Bibelen, osv. osv. Han har omkring 100 videnskabsmænd bag sig, som bidrager med oplysninger og forskning osv. til de ting, han har gang i. Han er anerkendt, han har været kaldt over til NASA ved flere lejligheder, fordi at han har lavet en model for, hvordan jorden den så ud før syndfloden. Og det er noget med, at der var ekstra atmosfæretryk, der var mere ild i atmosfæren, der var sådan svag magenta lys og forskellige andre ting. Og i det her miljø, der har han kunne påvise, at livet fungerer bedre. Og det er NASA interesseret i, fordi de går jo og fantaserer om på et tidspunkt at rejse til Mars. Og det er jo en rejse, som måske tager den et år eller sådan et eller andet, at komme fra jorden til Mars. Og der vil de jo gerne skabe et miljø i de her rumskibe, som gør, at menneskerne trives godt. Problemet med mennesket der er i rummet, det er, at mennesket mister muskelmasse. Fordi der er ingen tyngdekraft deroppe. Vi har ikke brug for muskler til at gå. Vi er jo vægtløs. Og så kroppen, den har ikke brug for de her muskler. Så bruger den så energien på noget andet. Det er derfor, astronauter, de bruger utrolig meget tid i løbet af dagen på at motionere. Kondicykler og løbebånd og sådan nogle ting. Simpelthen for at vedligeholde deres muskelmasse, sådan at de ikke kollapser, når de kommer ned på jorden igen. Og på grund af hans forskning her, så er han blevet kaldt til NASA ved flere lejligheder for at fortælle om de ting, han har fundet frem til, fordi at de mener, at de kan bruge det. Så han er ikke bare en her hvem som helst. Han har et museum, som hedder Evidences for Creation Museum, som ligger i Glen Rose, Texas, hvis nogen skulle komme forbi der. Ja. Og han har blandt andet forsket rigtig meget i den her canopy-modellen, som man kalder det, altså hvor der er en form for kappe ovenover jorden. Som beskytter jorden, eller beskyttede jorden. En kappe af vand, ja. Fordi der er alt det her vand så højt op, så vil det danne et højere atmosfærisk tryk på jorden. Det vil sige, i dag der har vi en atmosfære ved jordens overflade. Tidligere havde vi måske to atmosfæres tryk. Vi ved, hvis det er sådan, at hvis nogen af jer har været ude og vandre i bjergene, når man kommer nogle kilometer op i bjergene og begynder at vandre derop, så bliver man utrolig let forpustet. Fordi der er mindre ilt deroppe, der er lavere atmosfærisk tryk. Det vil sige, at man får ikke så meget ilt ind, hver gang man trækker vejret. Der kommer mindre ilt i blodet, og derfor bliver man lettere forpustet. Så hvis det modsatte var tilfælde, at der var højere atmosfærisk tryk, og der var mere ilt i atmosfæren, så vil du faktisk kunne have så meget ilt i dit blod og i din organisme, som gør, at du ikke vil blive forpustet, selvom du løber. Du vil kunne løbe og løbe og løbe, uden at blive forpustet. Adam og Eva, de har ikke brug for en bil. De kunne løbe hen til deres bedsteforældre. Hvis de har haft nogen. Nogle mennesker mener, at det var lag af is, som blev holdt svævende ved hjælp af magnetisme. Og superledere osv. Noget, man kalder Meissner-effekten. Det skal vi lige kigge på. Men
Der er tre muligheder for vand i atmosfæren. Der er i fast form, der er i flydende form, og der er i dampform. Og den her canopy-model, den taler om, at det lag, der var over jorden, det var i form af is. Hvilket er meget interessant og giver nogle spændende effekter også. Meissner-effekten. En magnet, som svæver over en superleder. Du har en lille magnet her, en passiv magnet, en jernmagnet, som du har, eller noget jernferrit, som du har gjort magnetisk. Og så har du en superleder hernede. En superleder, det er en ledning, som bliver kølt af et bestemt materiale, som bliver kølt så meget ned, at når du sætter strøm ind i det, så mister det ikke sin energi. Normalt, når de her strømledninger, vi har hængende ud over marken og så videre, det er begrænset, hvor langt man kan trække dem der, fordi de mister strøm, når du sender det ud over. Der er mindre strøm i den anden ende, end det, du sender ind i dem. Men de her superledere, som man kalder dem, bestemt materiale, som bliver kølet ned, så mister den ikke energien. Og det, du faktisk kan, det er, at hvis du har sådan en superleder, så kan du sætte strøm ind i den, og så kan du, hvad skal man sige, ligesom tage ledningen ud af stikkontakten og koble den sammen. Så vil strøm blive ved med at fise rundt derinde. Det vil ikke ske ved en forlængerledning, for eksempel. Hvis du tager den ud af stikkontakten, så er der ikke mere strøm i den. Men de her superledere, der kører strømmen altså rundt dernede og skaber et magnetfelt, som gør, at den anden magnet, den ligesom svæver over superlederen. Man benytter i de her supertog i Japan, hvor man har superledere og magneter osv. monteret sådan, at togene de faktisk svæver nogle få centimeter over magneterne. Og har ikke den her modstand, som almindelige tog eller andre køretøjer har, hvor der er fysisk kontakt mellem hjul og vejen, som gør, at man hele tiden skal blive ved med at pumpe kræfter i hjulene for at holde en hastighed. Maglev-tog kalder man dem. Så der mener man, at det her lag af is, som har været rundt om jorden, det er blevet holdt op ved hjælp af sådan noget magnetisme og superleder osv. Videnskaben har fundet, at i et magnetfelt dannes vandmolekyler automatisk. Hvis I kan huske fra tidligere, hvor vi snakkede om, at jordens magnetfelt er blevet svagere og svagere. Hvis du går tilbage i tiden, så har det været kraftigere. På et tidspunkt kunne det have været så kraftigt, at de her vandmolekyler var blevet dannet ud i den her kappe, altså selvfølgelig i forbindelse med skabelsen. Hvert vandmolekyle har sin egen polaritet, det vil sige nord- og sydpol, ligesom en magnet eller ligesom en kompasnål. Og i et stabilt magnetfelt ensrettes alle vandmolekylerne. Sådan at, hvis I forestiller jer vandmolekylerne, at den her magnet, der er rød og blå i de to ender, så vil alle vandmolekylerne vende sig, sådan at de vender ens, hvis magnetfeltet er stabilt. Vandmolekylerne krystalliserer sig i en superledende, gennemsigtig, metallisk materiale. Superledende materiale svæver over et magnetfelt, i det her tilfælde jordens magnetfelt. Det her, det er videnskabeligt. Det her, det er ikke bare, fri fantasi og Disney-historier. Det er, hvad man har fundet ud af, at der faktisk vil kunne lade sig gøre. Så det er ikke... Det virker underligt på os at forestille os, at der har været en iskappe rundt om jorden. Men rent fysisk er det plausibelt. Canopy-modellen kræver en øjeblikkelig skabning. Det er ikke noget, der kan have været sket over millioner år. Det er noget, der er nødt til at skal være sket på et øjeblik. Og ifølge evolution, så er jorden jo 4,6 milliarder år gammel, og ting, der har foregået meget, meget langsomt, men med et stabilt tempo i løbet af alle de her milliarder år, eller millioner år. Det var der så en mand, der fandt ud af, at det kan ikke passe. Det er en anden videnskabsmand her, Robert Gentry, og han var også en anerkendt videnskabsmand, og han skrev i alle de her videnskabelige magasiner og udgav videnskabelige papirer, i videnskabelige forumer, hvor andre videnskabsfolk læste hans papirer. Det, man altid gør, og den videnskabelige metode egentlig siger, man skal, det er, at du har en teori, og så opbygger du nogle eksempler, og når du så har fundet nogle resultater, så publicerer du dem. Og så kan resten af communityet, altså alle andre videnskabsmænd, de kan læse, hvad du har fundet, og hvordan du har stillet dine forsøg op, og så kan de prøve at se, om de kan finde fejl ved dit forsøg. Har du målt forkert? Der var for ikke ret lang tid siden, man fandt ud af, at der var nogle partikler, som blev udstødt fra solen, som åbenbart bevægede sig hurtigere end lysets hastighed. Og man mener, at ting kan ikke bevæge sig hurtigere end lysets hastighed. Og de videnskabsfolk, som havde lavet de her målinger, sagde, at ifølge teorierne, ifølge Einstein osv., så vil det ikke kunne lade sig gøre, men vores målinger viser, at det sker. Og så har de så publiceret de her papirer,
Og nogle år efter var der så nogen, der kunne sige, at det er her, du har lavet en regnefejl. Rent faktisk, så bevægede de sig ikke hurtigere end lysets hastighed. Det er den videnskabelige metode. Det er, at man har en teori, stiller nogle forsøg op, konkluderer et eller andet, som man så åbner for andre, at de kan gå ind og se, enten, enten sige, at det er rigtigt, det du har fundet, eller påvise, at du har begået en fejl. Og ham der, Robert Gentry, han har forsket i nogle af de her ting, og han har publiceret de ting, som jeg skal fortælle om nu, og de har ligget som videnskabelige papirer i, jeg tror, det var omkring 10 år. Og videnskabsfolk har selvfølgelig kigget i dem, og de har ikke kunnet modvise det. Så pludselig en dag, så fandt de ud af, at hov, det her, det modbeviser jo Big Bang og hele skabelsen. Så blev hans papir blev fjernet fra de her forumer, hvor de publicerede dem, og han blev smidt ud af det videnskabelige fakultet, eller ud af, han blev i hvert fald frosset ud. Han fik ikke lov til at skrive mere i de her videnskabelige tidsskrifter. Fordi han taler jo imod evolution. Han taler imod Big Bang. Han taler for en guddommelig skabelse. Og det kan du jo ikke gøre, hvis du er seriøs videnskabsmand. Så han blev smidt ud. Det han fandt ud af, det var, at i granit, der var der sådan nogle små ringe. Og han vidste på, fordi at det var det, han forskede i, så vidste han, at sådan nogle ringe, de kommer, når der er noget radioaktivitet, der henfalder. For eksempel kulstof 14. Når kulstof 14 går fra den der radioaktive isotop og henfalder til nitrogen igen, så udgives der en eller anden form for stråling. Og den her stråling, den var så fastholdt i granitten. Sådan at når du skar igennem granit, så kan du finde de her små haloer herinde, eller små kubler. Svaren lidt til, hvis du forestiller dig, at du springer en håndgranat i en kæmpe klump gelé. Så alle de her granatsplinter, de bliver selvfølgelig banket ud fra den her håndgranat, hvor den eksploderer. Og så sætter de sig fast i geléen, og så kan du bagefter se den her kubbel, som er udenom der, hvor håndgranaten eksploderer. Det er lidt en simplificeret måde at sige det på. Men han fandt i granit, der fandt han de der ringe fra polonium-210, polonium-218 og polonium-214. Forskellige radioaktive polonium-isotoper. Og så snakker vi om i forbindelse med kulstof 14, at der er noget, der hedder en halveringstid. Det vil sige, efter en vis periode, så er halvdelen af radioaktiviteten væk. Efter en periode mere, så er halvdelen af resten væk. Og efter 7 halveringsperioder, så er der så meget radioaktivitet væk, at du ikke længere kan måle det. Så 7 halveringsperioder, det er det maksimum, du kan måle på det her henfald. Og der fandt han ud af, at polonium 210 havde en halveringstid på 22 dage. Så det vil sige, fra det her polonium 210 opstod, eller hvad man skal sige, som radioaktivt stof, og så til, at radioaktiviteten var væk, der ville der gå maksimum 7 gange 22 dage. Så det er ikke særlig lang tid. Polonium 218 har en halveringstid på 3 minutter. 7 gange den der halveringstid, det er 21 minutter. Så fra de her radioaktive polonium opstod, og så til al radioaktivitet var væk, der er der gået højst 21 minutter. Normalt så siger videnskaben, at sådan noget granit, det har taget 300 millioner år om at blive fast. Det var flydende og sådan modellerbart og sådan nogle ting, og så i løbet af 300 millioner år, så er det blevet mere fast til den form, som det har i dag. Men når han i granit kan finde poloniumringen fra noget, som har en halveringstid på 3 minutter, så betyder det, at granit er nødt til, fra det bliver skabt og fra det her polonium opstår, og så til det er granit i den form, det har her, der kan der højst gå 21 minutter. Fordi hvis den her polonium den henfalder, mens den masse der den er blød, jamen så vil de ringe, de vil forsvinde, fordi at det er jo blødt og bevæger sig og sådan nogle ting. Så det, at han finder de her poloniumringe, beviser, at granit er dannet på under 21 minutter. Så finder han polonium 214. Det har en halveringstid på 0,000164 sekund. Gange det med 7. Så ved du, hvor hurtigt granit i hvert fald er dannet. Sandsynligvis hurtigere end det, men i hvert fald ikke langsommere. Det vil sige, at granit det er blevet dannet øjeblikkeligt. Fra den her form, hvor der har været radioaktivitet, og så til det fast form, der er der gået et brøkdel af et sekund. Det beviser, at Big Bang og måden, som jorden er dannet på osv., som vi bliver bildet ind med Big Bang og alt det her, det passer ikke.
Fordi hvis det her passer, så havde der ikke været poloniumringe i granit. Og det granit, det er noget, han har fundet rundt omkring fra hele jorden. Det er ikke bare et område, men det er over hele jorden, han finder de her poloniumringe i granit. Klart bevis på, det er så klart et bevis på, at Big Bang og evolution ikke passer, at de var nødt til at smide ham ud og nægte ham at skrive i de her videnskabelige artikler. Eller tidsskrifter. Canopy-modellen har den fordel, at vand det blokerer UV-stråling. Røntgenstråler og UV-stråler, det som er farligt for mennesker og for liv osv., det bliver blokeret herop, så den ikke kan komme ned på jorden. Kun synligt lys og radiobølger og sådan nogle ting kan slippe igennem det her islag. Godt. En ny teori. Mangel på ilt og ikke en asteroide dræbte dinosaurerne. Den mest populære teori er jo, at for 65 millioner år siden, der var der en asteroide, der ramte jorden. Og den her kæmpe eksplosion virvlede så meget støv og så videre op i atmosfæren, at sollyset ikke kunne komme ned, og så kom der en istid, og så døde rigtig meget liv. Men så er der kommet en ny teori. Det er det fra 1993, så det er relativt nyt. Ny teori, mangel på ilt. Så dinosaurerne de døde, fordi de ikke kunne få luft. Den der ville måske have overlevet et stykke tid. Det er lidt fra en avisartikel. Jeg har det oversat på næste slide her. En 24 meter lang Apatosaurus, en af de største dinosaurer, eller en Brontosaurus, havde næsebor på samme størrelse som næsebordet på en hest. En hest den er ikke ret stor i forhold til den her. Men dens næsebor var samme størrelse som en hests næsebor. Hvordan kan det lade sig gøre? Sådan et kæmpe dyr har brug for rigtig meget luft. Den har brug for rigtig meget ilt. Hvordan kan en så stor dinosaur få ilt nok, hvis den kun har næsebor, som en hest har? Der vil være så meget friktion, når den trækker vejret igennem næsen, at der næsten vil opstå ild. når den, altså, på grund af friktion, der er som varme osv., det vil bare ikke kunne lade sig gøre. Hvad mindre, at der har været mere ild på jorden dengang. Hvis der havde været et højere niveau af ilt i atmosfæren, så havde sådan nogle næsebor ikke været et problem. Man har fundet rav, og i det her rav, der finder man nogle gange luftbobler. Rav, det er jo harpiks, som er løbet af nogle grantræer. Måske nogle gange er der insekter i. Og så det her rav, det ryger så ned i havet og ligger der i nogle hundrede år og bliver til de her ravklumper, som man så kan lave smykker af osv. Og nogle gange så indeholder det små luftbobler. Og de her luftbobler, det må jo være luft fra dengang ravet blev dannet, dengang det løb ned af træet. I de her ravbobler, der har man fundet, at det indeholder op til 50% mere ilt, end der i atmosfæren i dag. 50% mere ilt, det har en meget, meget stor betydning. Så ham der Dr. Barr, som er en af fortalerne for den her canopy-model, han har lavet en sfære, en biosfære, som det hedder, et lukket system, altså et system, hvor at der ikke er forbindelse med omverdenen. Og så har han sat træer og dyr og genskabt atmosfære, altså forhøjet tryk og mere ilt og svagt magenta lys og sådan nogle ting. Og så har han studeret, hvordan livet opfører sig i den her blokeret ultraviolet lys, fordoblet atmosfæretrykket, forøget ilt og koldioxidniveauer, dominerende magenta lys og et kraftigt magnetfelt. Det er det, han har fundet ud af, at sådan så jorden ud efter skabelsen. Og så har han så dannet det her. Og der har han fundet ud af, at i den her sfære, der bliver piratfiskene større. Han havde piratfisk derinde. Piratfisk voksede dobbelt så hurtigt, som de gør i naturen. Og de blev fire gange så store, som de gør i naturen. Så hvis du har højere atmosfærisk tryk, mere ilt, ultraviolet lys, højere magnetfelt. Magnetfelt, det er en af de ting, som stimulerer den her celledeling eller cellekommunikation. Så bliver tingene større, så bliver dyrene større. Større piratfisk, dobbelt livsspand for bananfluer. Man lever længere i den atmosfære. Giftslanger er ikke længere giftige. Han havde nogle, jeg tror det var kobraslanger, han havde i den her sfære. Ganske almindelige kobraslanger, som er giftige. Hvor at de malkede den her gift ud,
før han satte slangerne derind, og så blev de sat derind og var der et stykke tid, og så fik de dem ud igen og malkede dem, og så fandt de ud af, at slangernes gift var ikke giftig mere. Rent faktisk så indholdt det her, som før var giftigt, det havde ændret en eller anden cellestruktur, som gør, at det ikke var giftigt, men til gengæld havde en meget, positiv virkning. Jeg ved ikke, om jeg har skrevet noget ned med den. Nej, det har jeg ikke. Jo. Ja, den blev i hvert fald meget, meget proteinholdig. Så en slange, som er farlig i dag, og som kan dræbe, den var ikke giftig. Den ville ikke have været giftig før syndfloden. Der er andre, der har lavet tilsvarende forsøg. Der var en anden mand, som havde lavet noget tilsvarende. Han havde også sådan en sfære, hvor han havde gennemskabt nogle af de her ting, og så havde han lukket øret ud i en dam, og han havde fugle derinde og sådan nogle ting. Og grund til, at han har valgt øret, det er, fordi det er en meget aggressiv rovfisk. De spiser hvad som helst. Så han mente, at det var nemmere at få øret til at overleve, fordi de netop ville spise hvad som helst, end at hvis han havde en mere skrøbelig fisk. Problemet var, at de her fisk, de spiste ikke noget ind i den sfære, som han havde lavet. Og det bekymrer ham lidt, at han ikke kunne få dem til at spise. Uanset hvad for noget mad, de havde åbenbart serveret for dem derinde, så spiste de det ikke. Men så fandt de ud af, at fiskene de voksede alligevel. Hvordan kan så nogle fisk vokse ind i den her sfære, hvis ikke de får noget at spise? Det, de så fandt ud af, det var, at de fugle, der var inde i sfæren, de satte sig jo nogle grene over den her sø og smed deres fugleklatter ned i vandet. Og de mineraler, som var i de fugleklatter, var nok til, at øren de kunne vokse. Så øren, som er et rovdyr, meget aggressivt rovdyr, var ikke et rovdyr i den her sfære. Meget interessant, når man tænker på, hvad Bibelen egentlig siger om, hvordan tingene var før syndfloden, men også, hvordan tingene bliver i tusindårsriget, ikke? Gud så, at det var såre godt. Iskuplen blokerer ultraviolet lys. Dobbelt atmosfæretryk, det vil sige mere ilt og koldioxid. Let magenta lys. Sandsynligvis en jævn temperatur, på grund af, at jordens hældning har sandsynligvis været anderledes dengang. Det vil sige, at vi har ikke haft de her udsving med, at om vinteren så er der koldt, fordi at så peger Nordpolen væk fra solen. Og om sommeren så er der varmt, fordi så peger den mod solen, når jorden kredser om solen. Så der har været mere et ensartet klima. Sandsynligvis en 20-25 grader, der har været et stærkere magnetfelt. Det vil have gjort, at mennesker vil have levet længere tid. Her har du et skema over nogle af menneskerne. Du har Adam og Seth og Enos og så videre her, hvor gamle de blev dengang i forhold til syndfloden her, og hvordan livet så blev kortere umiddelbart efter syndfloden. Så er der nogen, der siger, jamen okay, Bibelen siger godt nok, at de blev så mange år gamle, de blev flere hundrede år gamle. Men det er fordi, at de tæller måneder som år. I virkeligheden blev den ikke 300 år, han blev 300 måneder gammel. Det var en anden måde at regne på. Okay, det er et endnu større mirakel faktisk. Enoch, han var 65, da han fik sit første barn. Hvis det var 65 måneder, så blev han far som 5,5-årig. Det er næsten et større mirakel. Og der er også flere, som fik barn allerede som 65 måneder. Nej, det var rigtige år, og dem, der blev 900 år, de blev 900 rigtige år. Dyrene blev større før syndfloden. Og det finder vi jo selvfølgelig i jorden, når vi graver. Vi finder de her kæmpe dyr, som var engang. Sammenlignet med et menneske hernede, en elefant, som er det største landlevende pattedyr, som er lige nu. Her har vi et billede af en dreng, som tager et bad i et dinosaur, et forstenet dinosaurfodspor. Bare lige for at give et indtryk af, hvor stor foden på sådan en dinosaur er. Man har fundet skeletter af en form for næsehorn, som er 5,5 meter højt. Man har udgravet et æsel, som målt 7,75 meter fra ryggen. 2,75 meter fra ryggen og ned. Eller ned fra op til ryggen, om man vil. Man har fundet bøffelhorn med et spand på 3,7 meter. Den her op, den er 2,4 meter. Så det er cirka en halv gang bredere end det der. Prøv at forestille jer en bøffel med sådan bredt horn der. Der har virkelig levet nogle ordentlige, voldsomt store dyr på et tidspunkt. En kæmpe elg med et gevir på 3,7 meter. Har levet på jorden. 3,7 meter fra spids til spids. Enorm gevir.
Altså et kæmpe dyr til at bære sådan en gevir også. I Australiens ødemark har man udgravet en kænguru, der er 3,4 meter høj. 3,4 meter høj kænguru. Prøv at forestille dig nogle huller i jorden, når den kommer hoppende henover savannen. En wombat, det er den lille tingest der. Her har du den største og ældste nulevende wombat. Den største og nulevende wombat. Der har man fundet skeletter af sådan en, på størrelse med en Morris Minor. Den er pæn stor, vil jeg sige. Fossil af en bæver på 2,4 meter er fundet. En bæver på 2,4 meter. Men træerne var jo også meget højere dengang, så man havde brug for større bæver for at fælde dem. Så det giver god nok mening. En salamander i dag, den bliver typisk de der 15-20 cm lang. Sådan en lille tingest der. 15-20 cm. Man har fundet skeletter af en, som er 2 meter. Dinosaurer, eller de her kæmpe øjler. Krybdyr i dag, for eksempel salamander osv., de vokser hele deres liv. Det vil sige, jo ældre de bliver, jo større bliver de. Hvis vi forestiller jer, at de her dyr havde levet længe, ligesom mennesker har levet længe. Det kan være et ganske almindeligt fire. Nogle af de her dinosaurer, vi ser, det faktisk bare er svaret til de fireben, vi har i dag, som har vokset, som har levet nogle 100 år og er blevet store. Rent faktisk, dinosaur betyder hvad hedder det? Hvad hedder det på dansk? Giant lizards. Hedder det på engelsk. Altså kæmpe krybdyr. Og det er faktisk det, som ordet dinosaur betyder. Vi snakkede tidligere om de her kæmpe østers. 3,5 meter og vejede 300 kilo. Der har du en mand, der ligger hen over sådan en af de der østers. Kæmpe. Altså alting var bare stort dengang. Her har du en fossil af en guldsmed med et vingespand på 1,27 meter. 1,2 meter, 1,20 meter. I bredden, det her vingespand. Prøv at forestille dig at ramme ind i sådan en ude på motorvejen, når du kommer med 120 timen. Det der sker lidt, sådan en guldsmed eller insekter i det hele taget, de har ikke lunger og trækker vejret på samme måde som andre dyr. De ånder igennem deres overflade, deres hudoverflade. Og problemet for insekter, det er, at jo større de bliver, jo mindre overflade har de i forhold til deres rumfang, eller hvad man skal sige. Illustreret lidt med en terning her. Hvis du har en terning, som er 1 gange 1 gange 1 på alle, altså 1 cm på alle ledere, så har du et rumfang på 1, men du har et overfladeareal på 6, fordi du har 6 sider. Så du har et overflade i forhold til rumfang på 6 til 1. Men hvis du laver den dobbelt så stor, så den har en side på 2 gange 2 gange 2, så har den rumfang på 8 herinde. Der kan være 8 af de små i den store her, men den har kun et overfladeareal på 24. Det vil sige, så er vi nede på et overflade til forhold på 3 til 1. Det vil sige, at den kan kun optage halvdelen så meget ilt som den her op, som er mindre. Og derfor bliver insekter ikke så store i dag, fordi på et eller andet tidspunkt, så bliver de så store, at de kan ikke få ilt nok til, at de kan vokse mere. Men hvis der har været dobbelt atmosfærisk tryk, og der har været dobbelt så meget ilt i atmosfæren, så vil de kunne have været blevet betydeligt større. Og det er det, vi finder som fossiler. Har du en kakelak, som den størrelse, de har i dag, og der har du fossiler af en kakelak. 45 cm. En kakelak på 45 cm. Den var ikke sjov at finde i sit køkkenskab. Fire ben på 2,6 meter. 1000 ben, hvad sagde jeg? Fire ben. 1000 ben. Lidt flere ben. Har jeg hørt om de der to, hvad hedder det, fodboldhold af dyr, som skulle spille mod hinanden i en eller anden kamp? Krybdyrene mod pattedyrene. Og i første halvleg der vandt pattedyrene jo stort. De scorede en masse mål, var langt foran og så videre. Og så i anden halvleg, der gik det pludselig den anden vej, og krybdyr og insekter, de begyndte pludselig at overtage kampen og vandt sig til sidst. Og så var der så nogen, der spurgte krybdyren der, eller de her, hvorfor det gik så dårligt i det første halvleg, hvor det sagde, at det var fordi, hvor tusindbenet havde ikke noget at binde snørebånd på alle hans sko. Fossil af græshop på 60 cm. En græshoppe på 60 cm. Det er et fuske billede, det er ikke virkeligheden, men sådan ville de have set ud.
Så prøv at forestille dig at skal ud og finde aftensmad, og så kommer lige hjem med sådan 8 græshopper til grillen. 60 cm, de er altså store. Pænt store. Gigantiske edderkopper. Der har du, kroppen er en edderkop, og benet er sådan flag ud til siden. Der har du en hånd. Gigantiske edderkopper. Den oprindelige skabning. Jorden er i dag 70% under vand. 70% af jordens overflade er dækket af vand. Største del af resten er ørken, iskapper, tundra og bjergeområder. Altså steder, hvor det er svært for mennesker at bo. Kun omkring 3% er beboelige for mennesker. Bibelen siger, at Gud skabte jorden beboelig. Han skabte den til at blive beboet. Hvis jorden kun er beboelig i 3%, så har Gud gjort et meget dårligt job. Han har ikke været særlig dygtig, hvis det kunne lykkes ham med 3%. Så jeg tror, at dengang Gud skabte jorden, der var den beboelig. Det vil sige, at den har set noget anderledes ud, end den gør i dag. Her er et billede, som jorden måske kunne have set ud, hvor det meste det er landjord. Og så er der ikke indsøer, fordi de er jo selvfølgelig store, det er haver og sådan nogle ting. Men langt det meste af jorden ville have været beboelig. Der vil ikke have været bjerg som der i dag, fordi det er et resultat af syndfloden. Det kommer vi tilbage til senere, eller næste gang. Der vil have været mindre vand, fordi alt det vand fra syndfloden, der er nogen, der spørger, hvis vandet har dækket hele jorden, hvor er alt det vand så henne nu? Men der har stadigvæk. Der er enormt meget vand på jorden. Hvis du glatter jorden ud, tager bjergene og smider ned i de huller, der er ude i havet osv., glatter rundt, sådan jorden den er hvad hedder det, flad eller glat rundt, så vil vandet dække jorden i en dybde på 1,6 kilometer hele vejen rundt. Der er masser af vand på jorden til, at hele jorden kunne have været under vand. Ingen problem. Men efter syndfloden, så kom der de her huller ud i havet, og bjergene rejste sig osv., og Østers fulgte med op, når bjergene de rejste sig. Og i dag, så er der kun 3%, der er beboelige. Jorden den er tiltet, så der er blevet kolde områder, og der er forskellige årstider, og der er nogle steder, hvor der er de her kæmpe ørkner og sådan nogle ting. Men tidligere, der har det mest af jorden været beboelige. Tidligere har der været mindre vand, mere land, bedre klima. Fossiler af en rørplante, der i dag bliver cirka en halv meter høj, 50 cm høj er fundet. Fossilet viser, at den samme plante engang kunne blive 50 meter høj. Fra 50 cm til 50 meter. Det vil sige, at vegetationen vil have været enormt kraftigere eller større, end den er i dag. En dunhammer på 20 meter. 20 meter høje dunhammer har man fundet fossileret. Der var en japaner, Dr. Kai Mori ved Kao Universitetet i Tokyo. Han dyrkede en tomatplante i en plastikdrivhus, som bortfiltrerede ultraviolet lys. Og så i det her drivhus havde han så ekstra koldioxid, CO2, som planterne jo bruger til deres fotosyntese for hvad hedder det? Ja, en del af deres måde at vokse på. Så han havde sådan en tomatplante i det her miljø, som minder lidt om, hvordan tingene var før syndfloden, eller sådan som Gud har skabt det. Tomatplant er med koldioxid under tryk og filtreret sollys. Der står et menneske her, og du kan se, at planten den er noget større. På et tidspunkt så blev den for stor til hans drivhus, og så flytter man den ind i et indkøbscenter. Og der er altså flere etager op her. En enorm stor plante. Jeg ved ikke, dem af jer, som har prøvet at dyrke tomater selv i et drivhus, hvor lang tid kan en tomatplante leve? Cirka en sommer, ikke? Man har ikke den samme tomatplante næste år. Men efter 2 år havde den produceret 900 tomater og var over 5 meter høj. Så i det her miljø, som efterlignede, hvordan jorden var før syndfloden, der voksede planten på 2 år til over 5 meter høj og producerede 900 tomater. I sin levetid, altså den tid, som man havde planten, der blev den over 12 meter høj og producerede 15.000 tomater. Så ved at genskabe det her miljø, der var på jorden før syndfloden, så har du pludselig utrolig meget bedre vækstmuligheder for planter osv. Producerer meget mere spise, altså mad osv. Det var cherrytomater, det træ han havde, men tomaterne var på størrelse med en baseballbold. Det vil sige lidt mindre end en tennisbold.
cherrytomater næsten på størrelse med en tennisbold, og så 15.000 af dem på én plante. Der var en mand, som undrede sig over, hvorfor fuglene de kvider om morgenen, om der var et eller andet med det. Og så fandt han ud af, hvilke frekvenser de her fugle de sang med. Og så fandt han ud af, at de samme frekvenser bliver brugt meget i klassisk musik. Så satte han nogle store højtalere op ude på hans mark, og så spillede han klassisk musik for hans majsplanter. Og naboen de grinede jo selvfølgelig lidt af ham, indtil at de så, at hans majsplanter blev 5 meter høje. 5 meter høje majsplanter, fordi han spillede det her musik for dem. Han gjorde det samme med squashplanter. Normalt så kommer der en squash hver sted, hvor den her plante den deler sig, altså bliver til to blade eller et eller andet. Så kommer der en plante, eller en squash. Han fik op til fem squash, hvor der normalt kun vil være en. Hans kastanjetræ, tror jeg, der var, blev meget større. Var det valnødtræ? Det er valnødtræ, ikke? Ja, hans valnødtræ vokser dobbelt så hurtigt som normalt ved at få det her. Det var faktisk en blanding af de her, lyde, som han spillede for planterne, og så en form for gødning, som han gav dem. Ja, Sonic Bloom er det koncept, som han udviklede. Det er vitaminer og lyd. Han har en hjemmeside, hvor man kan gå ind og læse mere om det. Så. Jeg tror, vi stopper her. Så har vi lidt til næste gang også. Ja. Det er faktisk rigtigt. Nogle af de store fodboldhold i USA, de har de her trykkamre, hvor de sætter deres skadet spillere ind, hvor de netop hæver lufttrykket ind, altså det atmosfæriske tryk, og pumper ilt ind. Så læger spillerne meget hurtigere. De her kamre, de koster millioner af dollars. Men det er alligevel billigere at have deres fodboldspillere til at sidde ude på bænken i et halvt år. Der var på et tidspunkt en lille pige. Jeg kender ikke historien, jeg har læst om en lille pige, som faldt ned i et rør, hvad hun været et par år eller sådan noget. Hvor, jeg ved ikke hvorfor, men der var et eller andet rør, som gik ned i jorden, hvor den her pige faldt ned på en måde, hvor hendes ene ben blev bøjet op bag ved ryggen, og så faldt hun derned, og hun var dernede et par dage, mens de gravede for at få hende fri. Så hun har ligget dernede, og blodtilførselen til hendes ben har været afbrudt, fordi at hun har været bøjet i den façon. Og da det så fik hende op, der hendes ene ben var helt sort på grund af den her iltmangel, altså simpelthen koldbrand, vissen ben. Og der var forskellige andre ting engang også, og lægerne sagde, at der er ikke noget at gøre, vi bliver nødt til at amputere det her ben. Og så var der en sygeplejerske, der sagde, okay, før vi begynder at skære lemmerne af hende, skulle vi ikke lige prøve at smide hende ind i sådan en, jeg tror det hedder en cryogenic chamber, hvor de sætter ren ilt på, større atmosfærisk tryk, så lader de hende derind, og i løbet af nogle ganske få timer, Så blev hendes ben lyserødt. Det blev simpelthen vagt til live igen, og fik den her blodtilførsel, eller blodomløb i gang igen. Og hun reddede benet. De var nødt til, da de havde gjort alt, hvad de kunne, der var de nødt til at amputere hendes lille tå, tror jeg det var. Men det viser bare, at i de her forhold, som der sandsynligvis har været før syndfloden, selvom du kom til skade, hvis du faldt og slog hul på dit ben eller et eller andet, så var det måske lægt i løbet af nogle få minutter, eller timer, eller et eller andet. Altså fuldstændig lægt. Man har været meget mere hårdfør dengang. Og der er masser af historier med, hvordan man bruger de der kamre til det. Man har også fundet ud af, at hvis du giver patienter ilt, når du opererer dem. Altså på hospitaler i dag, der får du en mask på, og så får du ekstra ilt. Jeg ved ikke, om det er rent ilt, men du får i hvert fald en betydeligt større mængde ilt under en operation. Fordi man har fundet ud af, at såret heler bedre bagefter. Der er mindre sandsynlighed for, at der kommer infektioner. Og der er mindre sandsynlighed for, at når man vågner op af den her narkose, at man kaster op og får andre bivirkninger. Så man har simpelthen fundet ud af, at en højere mængde ilt er altså godt for mennesker.
Andre spørgsmål? Ja, Michael Jackson havde en. Han havde sådan en ildsårpose. Ja. Han troede, han skulle leve evigt med den der, men det gjorde han så ikke. Ja. Godt, jamen tak for god ro og orden. Og så fortsætter vi. Ikke næste onsdag. Næste onsdag får vi besøg af Claus Møller. Verdens evangelist. Så næste onsdag. Og om 14 dage, så fortsætter vi så med min gode kammerat Darwin.